Vi har 24 trekanter her, og i den her video skal vi dele dem ind i et forskelligt antal grupper. Først vil vi gerne dele de her 24 trekanter ind i tre grupper. Og lad os tænke lidt over, hvor mange trekanter der skal være i hver gruppe. Og lad os prøve at dele dem ind i tre lige store grupper. Her har vi altså en gruppe lige her, og så har vi en anden gruppe her der er lige så stor. Og endelig har vi en gruppe mere her, der har samme størrelse. Lad os nu se, om vi kan finde ud af, hvor mange trekanter der er i hver gruppe, når vi har delt de 24 trekanter ind i tre lige store grupper. Det kan vi tale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 trekanter i hver gruppe. Vi kan derfor sige, at 24 divideret med 3 er lige med 8. Det er faktisk meget lige det, vi så, da vi snakkede om at gange, altså multiplikation. Da vi gangede, sagde at vi, at tre grupper med otte ting i hver kan skrives som 3 gange 8, og det giver 24. Det er helt rigtigt. Vi kan altså også skrive 3 gange 8, fordi vi har tre grupper med otte ting i hver. 3 gange 8, fordi vi har tre grupper med otte ting i hver, det giver os 24. Vi har altså startet den her video med 24 trekanter, og dem har vi delt op i tre lige store grupper, og vi fandt ud af, at der er otte ting i hver gruppe. Vi kan altså sige, at tre grupper med otte ting i hver er lige med 24. Vi kan dog også se det her på andre måder, og lad os lige slette lidt her, så det bliver lidt plads. I det første eksempel her delte vi altså 24 i tre lige store grupper. Vi kan dog også dele 24 ind i grupper med tre ting i hver. Og lad os lige tænke lidt over, hvordan det ser ud, hvis vi deler 24 trekanter op i grupper med tre i hver. Her er en gruppe med tre. Her er en anden gruppe med tre i, og sådan kan vi fortsætte. Der er en til gruppen med tre trekanter i hver. Og der er en til her, og vi skal prøve at finde ud af, hvor mange grupper med tre trekanter i vi kan lave i alt. Her er en gruppe til. Og her er der endnu en. Hvor mange grupper med tre trekanter i har vi lavet? Lad os prøve at se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 grupper med tre trekanter i. Hvis vi dividerer 24 med 3, kan vi altså dele de fire trekanter ind i grupper af 3, og så ser vi at vi får 8 grupper med 3 i. Det kan vi også udtrykke ved at bruge gange. Hvis vi har 8 grupper af 3, hvis vi har 8 grupper af 3, så har vi 24 i alt. Det er ligegyldigt om vi har tre grupper af 8 eller 8 grupper af 3, vi har uanset hvad 24 ting i alt. Og lad os nu prøve at gøre det her endnu mere interessant. Lad os prøve at overveje hvad 24 divideret med 12 er. Hvad er 24 divideret med 12? Nu er det en god idé at pause videoen tegne 24 trekanter og selv prøve at finde ud af, hvad 24 divideret med 12 er. Okay, lad os nu gennemgå det og se på, hvordan man kan tænke på 24 divideret med 12. Ja, vi kan starte med at prøve at dele 24 ind i grupper med 12 i hver og se, hvor mange grupper vi får. og Lad os prøve at gøre det. Her er der en gruppe med 12 trekanter i. Her er der en til gruppe. Og hvor mange grupper er der i alt så? Vi har to grupper med 12 trekanter i hver, så vi kan sige, at 24 divideret med 12 er 2. Vi kan dog også gøre det på en anden måde. Vi kunne også have prøvet at dele 24 ind i 12 grupper. I stedet for grupper med 12 ting i hver. Og lad os prøve at gøre det. Vi deler 24 trekanter ind i 12 lige store grupper. Her er en gruppe, her er der to grupper. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vi kan altså nu finde ud af, hvor mange dage hver gruppe, når vi deler 24 trekanter ind i 12 lige store grupper. Vi har altså to. I den kan vi altså både dele de 24 trekant ind i 12 lige store grupper og se, hvor mange der er hver. Eller vi kan dele 24 ind i grupper af 12 og se, hvor mange grupper vi får. Det så vi også i det andet eksempel. Og lad os nu gøre det endnu mere spændende. Lad os nu prøve to regnestykker. Vi vil både vide, hvad 24 divideret med 6 er, og hvad 24 divideret med 4 er. Hvad 24 divideret med 6 er, og hvad 24 divideret med 4 er? 24 divideret med 4. Igen er det altså en god idé at sætte videoen på pause og prøve at løse det selv. Hvad er 24 divideret med 6? Og hvad er 24 divideret med 4? Lad os først se 24 divideret med 6. Det gør vi ved at dele 24 ind i 6 lige store grupper. Og lad os se. Her er der en gruppe. Og er der to? Faktisk er hver række her en gruppe, for der er fire trekanter i. For vi har nemlig seks rækker. Her er den tredje gruppe 4, 5 og 6. Vi vil altså gerne vide, hvor mange trekanter der er i hver gruppe, når man deler de 24 trekanter ind i seks lige store grupper. Det er ret tydeligt, at der er fire trekanter i hver gruppe. Vi kunne også have tænkt det på en anden måde vi kunne sige at øh, vi kunne også have løst det her ved at dele 24 ind i grupper af 6. Og lad os prøve at gøre det. Her har vi en gruppe med 6 trekanter i. Her er der en anden gruppe med 6 i. Og her er der endnu en gruppe med 6 i. Og nu kan vi se, hvor mange grupper der er i alt med 6 trekanter i. Vi har 4 grupper med 6 trekanter i. Og lad os nu tænke over, hvad 24 divideret med 4 er. Hvis vi gerne vil lave 4 lige store grupper, har vi faktisk allerede gjort det. Vi har 4 lige store grupper, og vi har 6 i hver gruppe. Læg altså mærke til, at 24 divideret med 6 er 4, og 24 divideret med 4 er 6. Og det er fordi, vi kan se på de fire grupper med 6 i hver. 4 gange 6 er lige med 24. Eller de seks grupper med fire i hver. 6 gange 4 er nemlig også 24. 24 divideret med 4 er altså 6, og 24 divideret med 6 er 4.